Ja, hej Peter. Ja, det er jeg ked af. Det er så lige mig igen. Ja, jeg ved godt, det er 5. gang. Men jeg er simpelthen på den. Jeg kan ikke mere nu. Du må simpelthen hjælpe mig nu. Hvad gør vi her i gruppe 2? Synes du, vi skal gøre det? Jamen, så er det, vi gør. Ja. Du må hygge videre, ja. Hej hej. Så for satan skal jeg fandme trække igen. Jeg gider ikke det pis, mand. Og Peter, der siger, at du kan bare gå ud og trække. Det er sådan ikke mere, mand. Sidste løsning. Hej, Naja! Hej, hvor sjovt. Hej. Jeg vidste ikke, det var dig i dag. Nej, Jeg tror, det var Heine. Heine, han har fået praktikplads. Har han det? Ja. Så hvor? Bikini. Hvad? Ja, det er ikke sygt. Hold da op. Ja. Så har du hørt det med Simone også? Hun er jo røget hen til Peter Asselstedt. Ja, det kommer vist ikke som en overraskelse. Og Mads, han får nok ikke nogen, jo. Det vidste vi jo også godt. Men, sådan er det. Men du må have fortsat god jagt, eller hvad man siger. Ja, super god vagt. Vi ses lige. Jamen, det gør vi. Ja. Og husk at lave lektier til Ivans timer. Ja. Hej, Italien, Stalien. Yes, man. Ses. Hej. Hvad kan du så tilbyde sådan en som mig? Jo, hvad kan jeg tilbyde dig? Jeg kan tilbyde dig løsninger inden for logistik, organisation, ledelse, handel, service og det hele. Og så til det halve, hvad en CBS'er koster. Nå, ja, det var billigt. Ja. Ja. Hvad med hende, din veninde der? Jamen, du kan jo få os begge to, hvis det er. Men altså, jeg er godt nok lidt bedre. Jamen, jeg vil gerne have begge to. Få en CBS'er, siger du? Ja. Jamen, så en mere. Den med? Så kom, Naja.